Hej, jeg hedder Martin, jeg kommer fra Napoleon. Findes der noget lækkere end andet steg på grillen? Jeg synes det ikke, så det skal jeg vise jer, hvordan man laver. Først og fremmest så selvfølgelig bruge en and. Du skal bruge nogle æbler, nogle svisker, nogle appelsiner, noget vand, salt og peber. Og så skal vi faktisk lave det på et rotisserie i dag. For at gøre anden klar, så kan man gøre det, at man krydrer indeni med salt og peber ved at stå med salt og peberkværn sådan her. Men det behøves man faktisk ikke. Det jeg har gjort, det er, at jeg har faktisk krydret mit fyld her med salt og peber. Og så har jeg bare proppet det indeni, fordi så er salt og peber også ind i. Bagefter så skal den lukkes, og det gør jeg med nogle kødnåle. Man kan også gøre det med ja, kødsnor, eller sådan noget, hvis man har lyst til det. Men kødnåle synes jeg faktisk er en god idé. Og når man er klar til det, en ting, jeg har glemt at sige, det er faktisk de her vingestykker, de yderste af vingerne, der må jeg faktisk gå af, og så putter jeg det ned i min drøbbakke her, som jeg lægger ned under anden. Og er der nu indmad i din and, når du kører den, jamen så kom endelig det ned i den her drøbbakke også. Så er det bare at hælde vand over her, ned under anden, når den kører, og så får man rigtig, rigtig lækker sovs. Men nu vil jeg sætte den på grillen. Jeg har nu sat anden på mit rotisseriespyd og sat det på grillen. Udover det, så har jeg brugt de gafler, der selvfølgelig følger med, kørt dem ind, og sådan at de holder andestegn på plads. Og så lukker de selvfølgelig også andestegn, så fyldet ikke kommer ud. På så en anden, når man kører den, så sidder en gumpe her. Den har jeg ladt sidde på. Jeg har skåret kirtlerne af. Men den hjælper faktisk også til, at den nemmere kan holdes lukket, og så at fyldet det bliver indeni. Når jeg nu skal krydre min and, så er det faktisk rigtig nemt, når den sidder på rotisseriet, fordi den drejer lige så stille og roligt rundt. Så kan jeg simpelthen krydre med, ja, med salt og peber, imens den kører rundt, i stedet for at gøre det inde på køkkenbordet. Den her grill, jeg bruger her, det er en Prestige Pro 500. Den har 4 brænder. Den har en høj cookbox, og det gør så, at ja, min drøbbakke, den kan jeg rigtig nemt have under andestegn, uden problemer. Jeg har slukket for de to midterste brænder. De to yderste brænder, dem har jeg på mellemvarme, og det gør, at jeg får en temperatur på ca. 160 grader, når jeg lukker for grillen. Og det er en perfekt temperatur til at lave en andesteg. Det eneste, jeg skal gøre under grillning her, det er, at jeg skal fylde lidt mere vand på efter cirka en time til halvanden eller sådan noget. Det skal helst ikke blive tør for vand, for så får jeg ikke nogen sovs. Det går jo ikke. Har man nu en grill med færre brænder, hvor du så er nødt til at have tændt for en af de midterste brænder her for at få en høj nok temperatur, så er det altså vigtigt at bruge den her drøbbakke og få den under. For ellers så får man altså lidt opflamming, fordi andestegn har rigtig, rigtig meget fedt i sig. Så nu er det sådan set bare luk for den, og så lige husk det der med at fylde vand på efter en time til halvanden. Så det gør vi. Sådan. Min anden er nu ved at være færdig på grillen. Den har fået cirka 3 timer. Og mest ved indirekte grader, og de er 160 grader. Og grunden til, at den ikke må komme ret meget over 160 grader, det er altså for, at så begynder den at få de her streger, fordi fedtet det hele tiden løber rundt. Så kan den altså godt blive for sort. Så jeg synes, det her er en perfekt, sådan lidt mahoni-agtig farve, den får der. Så den er lige som den skal være. Det er vigtigt lige at få taget temperaturen, når man laver en anden steg, fordi en and skal helst være 75 grader eller 75 plus. I kernetemperatur, og der bruger man selvfølgelig et termometer til at måle det med. Sovsen dertil, jamen der har jeg jo i forvejen taget drøbbakken af, hvor vi lavede det her sky i, og den står faktisk her ved siden af, som man kan se. Og nu når andestegen ligger her, så skal den gerne trække 20 minutter, altså noget, inden man skærer den ud. Og imens så går man selvfølgelig ind og hælder skyen fra og laver sin sovs af. Og den opskrift, den skal vi selvfølgelig nok også sørge for at ligge på vores hjemmeside. Men opskriften på selve anden med fyld her på rotisseriet, den kan du finde inde på vores hjemmeside på backyardliving.dk sammen med en masse andre lækre opskrifter. Rigtig god fornøjelse ude ved grillen.